Kære køkken, du trænger til at blive frisket lidt op. Vi har kendt hinanden siden 84, og du er ikke meget forandret. Alting ligner ved sig selv. Dejligt, hyggeligt køkken, som jeg er glad for, men vi har ikke meget skabsplads. Og vi skal selvfølgelig også have plads til hundene. De fylder jo rigtig meget. Der er kommet et nyt køleskab. Et stort et. Det er selvfølgelig godt. Det er der plads i. Men så har vi købmandsdisken. Den er altså tung at lukke skufferne op i. Herhenne kniver det med tingene. Det er svært at komme til at se. Alting står oven i hinanden herinde. Og vi har nødt til at tage alt ud for at kunne komme til. Men vi skal have noget. Vi skal have noget plads. Det er mit køkken.